koldt i dag. Ja, det er en kold tid, vi lever i. Jeg er Peter Mikkelsen. Jeg sidder i kommunalbestyrelsen for Enhedslisten her i Rødovre Kommune. Og jeg hedder Marianne Christensen. Jeg sidder også i kommunalbestyrelsen for Enhedslisten. Og Enhedslisten, vi går ind for ren luft, ikke bare i Rødovre, men i hele verden. Derfor vil vi gøre, hvad vi kan for at begrænse luftforureningen her i Rødovre. Også den, der kommer op af skorstenene fra brændeovnene. I Rødovre er der ca. 2400 brændeovne jævnt fordelt i hele kommunen. Og Miljøstyrelsen har godt gjort, at den største kilde til luftforureningen, den kommer fra pejser og brændeovne. Og det er noget, der rammer en stor helbredsrisiko, både for de ældre og folk med luftvejssygdomme. Og Sundhedsstyrelsen, de gør klart, at den største kilde til, til forskellige sygdomme, det kommer fra luftforurening fra brændeovne. Så går du ind for ren luft, så stem på Enhedslisten. Det gør vi. Det gør vi. Ja.